Undskyld, kender du Claus Wunderlich? Nej. Undskyld, kender du Claus Wunderlich? Nej, det gør jeg ikke. Okay. Kommer I slet at køre der? Nej. Mr. Hammond, Claus Wunderlich. I've never heard of him, ever. Should I? Yeah, I think you should have, because he was one of the greatest artists in the 20th century. Ah, then I'm ignorant. They called him Mr. Hammond. Claus Hammond. Wunderlich. Nej, det gør jeg så ikke. En tysk orgelpianist. Nej. Jamen, orgel, det er heller ikke helt mig. Det er ikke, jeg er mere sådan noget almindeligt moderne, synes jeg. Ved du hvad, jeg tror, at han må være født før min tid. Har I hørt om Claus Wunderlich? Den tyske orgelpianist. Claus Wunderlich. Hvad har han betydet for jer? Ikke noget. Altså, den tyske orgelpianist. Han er jo en fantastisk komiker. Chili. Nej, den tyske orgelpianist.